spurgt til, nu var I kort omkring Tour of Qatar der i 2005, men den sidste etape afslutning mellem Lars Mikkelsen og Mathieu Barcel, det er der ikke nogen, der har spurgt, når de kommer hjem sammen. Brian Johansen siger, at Qatar er rundt af savnet. Ja. Mange fede etaper med sidevind i ørkenen. Ja. Og det er rigtigt. Har du lige en historie der? Jamen, jamen første gang, jeg kørte der som professionel, det var selvfølgelig det. Du er helt ny. Du kommer lige fra TBH. Rookie, altså, og hvem så jeg op til? Okay, det var Lars Mikkelsen. Gammel rev, ikke? Og kunne godt fornemme, at han var ude på et eller andet. Da vi kom derned i bubbet værelse med ham. Han er jo sådan måske i karrierens efterår, og jeg er 19-20 år gammel. Og han ligger fuldstændig altså om aftenen, så han siger ikke noget. Han er bare sådan, altså fuldt koncentreret, ikke? Helt i boks. Okay, du ved, ikke? Første etape, det var lige sådan en hurtig losing, der mister et minut ude af klassementet. Anden etape, okay, så er jeg fandme på, ikke? Der følger jeg bare Lars. Og jeg ved ikke, jeg tror, det ender i en masse spurt. Lars sidder derop. Tredje etape, der er sidevind. Og der er alvorlig sidevind. Og jeg følger bare Lars. Lige meget hvad han gør, så følger hans hjul. Og inden vi har set os om, altså, så sidder vi jo i en gruppe med seks CSC-rytter og seks Quickstep-rytter. Og jeg tror, Cipollini er der og så videre der, ikke? Hele tiden. Quickstep, CSC, vi laver udskillingen. Og til sidst, så er vi jo kun altså fem CSC'er, tror jeg, der er. Freddy Rodriguez fra Lotto, Markus Lundqvist fra Liquigas, og så Bonen. Og så Lars, han laver den lige en gang til, ikke? Og så er alle væk. Og jeg følger med Lars der, og det ender med, at vi holder hjem. Og alle i radioen, de sidder jo, Mathis skal vinde, ikke? Jeg skal lige siges, fordi Lars, han kan vinde over. Lars nubber førertrøjen, og jeg skal højst sandsynligt arbejde for ham. Jeg siger ikke noget. Altså, igen, kend din plads, Neobro, ikke? Så jeg siger ikke noget, men Lars, han er bare besluttet på, at han skal vinde den der etape. Fair nok. De sidste 3 kilometer skal jeg så sidde og føre. Og jeg sidder og fører det, og Lars kommer med 200 meter igen, og alt er fint, ikke? Altså, han vinder, jeg bliver 2, og det er for mig, jeg er stolt og sådan noget, ikke? Så om aftenen, så ligger vi så der på værelset hver vores seng. Jeg prøver lige at teste Lars lidt der, ikke? Jeg siger til ham, hvad Lars, skylder du mig ikke en lille smule? Og så kigger han bare på mig der. Jeg skylder dig ikke en skid. Velkommen til det professionelle sfære. Er du sindssygt, jeg lærer sådan noget? Jeg er ikke lige der på teambuilding med Peter. Teamwork og hold on. Vi runder lige hurtigt af her med...